Jeg tror, der er her, sygt. Nej, det er der ikke. Ja, ud. Nå, så er han, der er lidt lavere. Jeg skal lige have føle snart. I kan ikke mærke. Kasper Rasmussen! Allé! Og vi har den 10. deltager i vandet i år. Kasper Rasmussen. Han lægger ud med en spurt. Hvad fanden nu? Kom med den bold. Han er tydeligt sten efter ham. Kasper Rasmussen. Yes! Han er helt våd. Han er for nice. Skaffe tæppe for helvede. Og det er ikke koldt. Når du er tørret, vil jeg godt give dig 5. Nå, hvordan har du det med deltagelsen? Ja, altså, jeg synes det gik meget godt, men der er lidt for mange sten. Altså, jeg ved ikke, det er fint nok, men altså... Jeg er sådan lidt fuld, og jeg har ikke fået nok ud, du ved. Nej. Jeg tror, det er det, der gør det. Altså, så de ender det ud på at filme. Prøv at gæste på her. Jeg kan direkte kommentere. Bruger du gendoping? Du har haft utrolige resultater i boldhentning i vand i år. Vi spørger, bruger du gendoping? Har du fået sprøjtet nye gener ind i din krop? Der er aldrig blevet bevist noget. Jeg har aldrig kendt skyldig. Nå, og vi går her fra hentning af bold i vand videre til søløb. Vi går videre til søløb. Der er søløb nu.